Single leg stretch. Træk knæene ind over brystet. Placer begge hænder på højre knæ med albuerne ud til siden. Få fat i dit powerhouse. Løft hagen til brystet, næsen mod navlen. Stræk venstre ben, ikke lavere end 45 grader. Skift ben, træk venstre ind til brystet og stræk højre ben. Skift og træk ind til dit powerhouse. Skift og brug din mave en lille smule mere. Og i flow. Træk ind, skift ben, skift. 3 mere, 2. Og den sidste. Træk knæene ind til brystet og kom ned og hvil. Double leg stretch. Få fat i dit powerhouse og løft panden op til knæene. Og nyd at se din mave blive flad. Tag en dyb indånding. Stræk armene og benene ud. Cirkle armene rundt og tøm lungerne for luft. Ånd ind og stræk, ånd ud og cirkle rundt. Ånd ind, ånd ud. Ånd ind, træk knæene helt ind til brystet. Og arbejd ind i dit powerhouse. 2 mere. Og den sidste gang. Kom ned og hvil. Scissors. Få fat i dit powerhouse. Løft hovedet op fra måtten, tag fat bag på dit højre ben og stræk benene mod loftet, eventuelt let bøjet. Træk 2 gange ind til dit powerhouse, skift ben, træk, skift, træk, skift. Arbejd dybere ind i dit powerhouse. Og flow, træk. 3 mere. 2. Og den sidste. Træk nu knæene ind over brystet. Læg dig ned. Lower lift. Placer begge hænder under halebenet. Få fat på dit powerhouse. Løft panden op til knæene og begge benene mod loftet. Sænk nu benene på 3, 2, 1 og løft. Sænk 3, 2, 1 og løft med dit powerhouse. Sænk på indåndingen og løft på udåndingen. Og nu og løft med dit powerhouse. Og vend rytmen. Sænk på 1 og løft på 3, 2, 1. Sænk. Løft 3, 2, 1. Ånd ind. Ånd ud. Husk at navlen skal ind og op. Og tag den sidste. Træk knæene ind til brystet og læg dig ned. Crisscross 1. Sæt hænderne om bag ved nakken. Få fat i dit powerhouse. Og før benene ud i 90 grader. Pres albuerne sammen og løft overkroppen op imod knæene. Før albuerne ud til siden. Og rulle ned. Ånd ud. Ånd ind igen. Udånding op. Indånding ned. Se maven blive flad. Rul op og hold den. Lidt mere powerhouse. Og rul hele vejen ned. Crisscross 2. Lad hænderne blive bag ved nakken. Få fat i dit powerhouse og løft panden til knæene. Albuerne ud til siderne. Twist overkroppen mod højre. Stræk dit venstre ben. Løft dig lidt højere op. Twist imod venstre. Stræk dit højre ben og løft igen lidt højere. Twist mod højre. Ånd ud. Løft dig. Twist. Løft fra dit powerhouse. Maven lidt dybere. Ånd ud og twist. Og sidste, så er det flow. Twist og twist. Twist og twist. Bliv nu oppe. Sidste gang. Træk knæene ind. Og rul ned og hvil.